står herude foran Muret, som er startbyen for den 17. etape på dette års Tour de France. Vi har omkring 180 km foran os. Fladebanen de første 100, inden cykelløbet for alvor starter. Vi har tre uden for kategori, som kommer nok til at blive altafgørende for dette års Tour de France. Vi har kørt 60 km. Og rammen begynder sådan at sparke ind nu her. Vi har kørt 100 km i dag. Men ikke særlig mange højdemeter, men cirka 1000. Vi har de tre store stigninger foran os. Col de Peyresourde, det første af de tre bjerge i dag på fuld gas. Det er nok lidt tosset, men nu regner det, og der har været 50 km hjem. Med, ja, godt og vel. Så op ad et sæt, og så har vi den der modbydelige til sidst. Jeg skulle meget godt tilfreds med, at der gik lidt cykelløb i den nede i bunden af noget. Man bare sendte mading ud, ikke? Du havde et godt angreb lige i starten, hvor du i hvert fald ikke var under 450 watt på de første 5 km, tror jeg. Hvordan har du det med regnen? Det var faktisk ret fedt. Fedt, når det er varmt. Ja, det er fedt at køre opad i regnvejr. Det er ikke særlig fedt at køre nedad. Nedkørslen herfra bliver rigtig spændende. Jeg håber, det klarer lidt op. Måske. Ja, det regner nu. Det er det første ud af de tre uden for kategori på dagens etape. Nu har vi Col de Val, som er lidt stejlere og lidt kortere. Den bliver intens, og så slutter vi på Col du Portet. Det siger sig at være en af de hårdeste stigninger, der bliver kørt i turen. Der er over 1000 højdemeter på, og vi slutter op i 2200 meter. Så hvis det er værd, det fortsætter, så er det noget af en udfordring. Hvordan har du det? Jeg har det okay lige nu. Føles det så godt? Det føles dejligt. Og har overstået 17. etape af Tour de France. Jeg vil sige, at jeg nåede noget opgave, der venter forude for. Hvor er det fint ud? Det bliver meget sådan følsomt, når man bliver så presset. Jeg har det virkelig sygt. Jeg har optur, og så fryser jeg lidt. Men jeg glæder mig til 18. etape i morgen. Skal I bare se løjer, mand. Du med løbet!